Her har vi en alternativ kryds- og bolleøvelse, hvor August og Michael er klar til at være lidt kreativ, men også lynende hurtigt. 3, 2, 1, go! Drible! Og så skal der lægges en handske, dribles tilbage rundt om kejlen, fat i en ny handske, over. Ja. Det er lidt let. Det er lidt let. Hvad tænker I, drenge? Hvad kunne man gøre for at gøre den lidt sværere, den øvelse her? Tag nogle mindre bolde. Skal I drible med testbold? Lad os prøve det. Væk med de store bolde. Yt til siden med dem. Jeg tæller ned igen. Så bruger vi håndkoordinationen nu. 3, 2, 1, go! Og det var kun én dribling, der skal dribles. Ej, det er for let, det er for let, det er for let. August, hvad gør vi? Vi tager 2 tennisbolde. Ja, det synes jeg. Lad os gøre det. 2 dribler. Drible nogle flere gange, så vi får den over i håndkoordination på plads. Så nu skal I over og flytte jeres brækker herover. 3, 2, 1, go! Og man skal selvfølgelig tilbage, hvis man taber boldene. Og starte forfra. Kom, kom, kom. Flyt og tilbage. Drible tilbage. Kom ind i billedet igen, August. Kom. Ja. Og flyt en brik. Og hurtig retur. Skal vi have en vinder? Ej. Vi får ingen vinder i dag, men vi får trænet lidt. Stærkt, drenge. Tak.